Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag der står den på jordskokkesuppe med sprød parmaskinke og torsk. Altså ikke sprød torsk, sprød parmaskinke og torsk. Jeg har her 4 stykker torsk, som skal tøje op, fordi jeg har købt dem fra Frost. Ellers havde de jo skulle tøje op. Og så har jeg her lagt 5 skiver parmaskinke. Den ene gik lidt i stykker, men det er lige meget, for det skal faktisk alligevel brækkes i små stykker, når vi når derhen. Og jordskokkesuppen, den kommer vi tilbage til, for vi skal nemlig starte med at tilberede det her. Der skal lidt salt og peber på fiskene her. Og lige præcis nok til, at den sidste også kunne få en lille smule. Så er det godt, der er mere, hvor det kommer fra. Det skal så i ovnen i 20 minutter, begge dele samtidig. Så jeg har ovnen tændt på varmluft herovre. Det her det skal simpelthen bare stå og blive sprødt, så det er det, vi holder mest øje med. Selvfølgelig også fisken. 20 minutter, så er fisk og skinke færdig og kan komme ud. Og det må gerne stå og køle lidt af, så det kan man også lave i god tid, hvis man vil være lidt klar på forhånd. Men vi skal også have lavet jordskokkesuppe. Og her der har jeg allerede jordskokkerne skåret i tern. Og det samme skal vi selvfølgelig have gjort med kartoflerne. Og det er sådan nogle altså, ukurante tern. Det handler jo om, at det skal koges helt mørt. Så vi gør nogenlunde det samme med kartoflerne. Mens du nu alligevel bare sidder og kigger, mens jeg står her og laver alt arbejdet, så kunne du jo lige abonnere på min side. Så går du ikke glip af endnu en lækker opskrift, der snart er på vej. Der er også flere spændende gæster på vej i studiet. Der er mange gode grunde til at abonnere på Flemmings Lækkerier. Der skal også et løg i, så det finder jeg lige herovre. Sådan. Et helt løg, og det skal lige sådan skæres i sådan et grove. Helst uden for meget finger i. Sådan. Det skal steges i smør, så vi skal lige over på den anden side af gaden. Så vi kommer over på den anden side, og jeg har smeltet noget smør i gryden her. Og der skal grøntsagerne simpelthen bare ned og svitses i. Ikke svitses, altså. De skal bare steges lidt. Og se, jordskokker, de har jo sådan nogle forskellige nistre farver. Og det er altså ikke, det betyder ikke, at de er dårlige. Det har de bare. Så hvis du står og skræller, men det er første gang, du skræller jordskokker, så bliver ikke forskrækket over det. Den er god nok. Herover der har jeg bouillon klar. Jeg har det hønsefond, jeg altid gemmer, når jeg har kogt kylling til f.eks. høns i asparges. Så har jeg lige en lille snyde, bouillon, den grøntsagsen, og så ekstra vand, så det i alt bliver 1,2 liter vand. Mens man laver det her, så kan man godt lige holde øje med det, man har i ovnen, altså fisken og skinken. Og det skal kun lige sådan, altså det må ikke blive brun, det må ikke stå og svitses så meget, at det får farve. Det er ikke meningen. Det hele skal bare lige varmes lidt igennem i det her smør. Og der er vi ved at være nu. Så putter jeg bouillonen i her. Sådan. Så gav det lidt ro i køkkenet. Så skal det op og koge. Og så skal det stå og simre i sådan 20 minutter eller indtil stykkerne hernede i de er blevet møre. For det er det, det hele handler om, det er, at det skal koges godt mørt, så vi kan lave sådan en lækker cremet suppe. Suppen, eller hvad skal vi kalde det, grøntsagerne i hvert fald, står herovre og simmer, koger, sådan lige på kanten derimellem. Og om 50 sekunder simpelthen, så er både fisk og parmaskinke færdig. I hvert fald parmaskinken. Fisken skal jeg lige mærke på, om den også er ved at være god. Så har vi sprødristet parmaskinke. Og torsk. Der er
færdig. Perfekt. Så må det egentlig godt stå og køle af. Jeg hælder lige væsken fra torsken her, så det ikke ligger og søber for meget i det. Men ellers så må det egentlig godt bare stå og køle af, for så skal suppen varme fisken op igen, når den skal serveres. Nu er grøntsagerne kogt møre, og så skal de simpelthen bare blendes. Så jeg tager dem med en hulske, for på den måde der kan jeg ligesom justere væsken, og så op i blenderen her. Så tror jeg, vi har det meste med. Så skal der fløde i. Og så skal det simpelthen blendes. Og her vil jeg godt lige sige, husk låg. Ellers så bliver det noget værre svineri. Jeg tror lige, vi skal have. Se om det går. Ja, den skal i hvert fald have noget mere væske i, og det får den med det samme. Nu er det lidt højt deroppe, det går nok. Så. Altså lige til det dækker deroppe måske. Lad os se, om ikke det passer meget godt. Så prøver vi lige at kigge på den. Husk lige, det glas er varmt. Det havde jeg jo lige glemt. Og den damp, der kommer op her, er også varm. Kan man altså også brænde sig på. Så prøver vi lige at kigge. Ved du hvad, der er ikke et øje tørt. Det skal der jo heller ikke være. Så den er sådan set fin. Der skal ikke mere væske i end det her. Vi hælder den tilbage i gryden. Og det er en rigtig lækker cremet konsistens. Den får lige en lille smule væske mere. Det er altid nemmere at justere her bagefter. Så skal den over varmes op. Og samtidig med den bliver varmet op, så smager jeg til med cirka en spiseskefuld æbleeddike. Og så selvfølgelig med salt og peber. Indtil jeg synes, den har ramt den rigtige både syre og selvfølgelig salt- og peberbalance. Så er vi tilbage igen bagefter. Så har vi nået så vidt, at det er smagt til. Det passede med præcist en spiseskefuld æbleeddike, og så ellers salt og peber. Det er enormt svært at angive, hvor meget der skal til. Nu vil jeg sådan prøve, om jeg kan trække fisken i nogle fine stykker. Det kan også være, at det ikke lykkes, men det skal så ligge i de her tallerkener, så det kan blive anrettet pænt. Og det kan man godt med lidt god vilje. Og der må godt være lidt afstand imellem det hernede i tallerkenen, fordi suppen skal jo helst varme fisken op igen. Og det er så til dem, der ikke så det. Som I kan se, så skiller den fint ad. Ryger også på bordet. Ja. Men den skiller fint ad, det vil sige, at den er tilberedt perfekt. Det er jo det vigtigste. Så. Det er faktisk kun meningen, der skal et stykke i hver, så der er lidt her, man kan supplere med, hvis der nu er nogen. Det kunne være mig, der godt kunne have lidt mere fisk. Jeg skal lige have en klud. Så vi ikke har sådan noget griseri der. Og sovsen, eller suppen, jordskokkesuppen, den står herovre. Og er meget varm og perfekt smagt til. Og det er med vilje, at jeg venter til allersidst med at tage den herover, så den kan være så varm som muligt. Og for udseendes skyld må man godt lige kunne se fisken. Nu skal jeg se, om jeg kan, om det kan lykkes mig. Åh, det kan det. Og den er meget cremet. Og der kan man jo også stille ekstra suppe over på bordet. Til dem. Det kunne være mig, der kunne have lidt mere. Men den har en god varm smag, den suppe her. Det vil I opleve. Det kan man jo desværre ikke sådan lige forklare. Sådan en dyb smag af jordskokker. Jeg vinder nok ikke nogen konkurrencer i skøn anretning. Men ved I hvad? Det er hjemmelavet. Det her, det er, jeg ved ikke, om man kan høre det, sådan helt pergamenttyndt. Og det skal simpelthen bare brækkes i stykker og drysses ud over. Og igen, ikke alt for meget, så er det bedre at lægge noget over, som folk selv kan. Men det her, det er virkelig det sprøde element. Det giver også rigtig meget smag til den ret her.
Her kan man så, jeg kunne desværre ikke få fat i det, men man kan lige drysse lidt kørvel, lidt hakket kørvel henover, eller lægge et par kørvelblade på. Men det behøver man bestemt ikke, altså man kan også lade være. Men her har vi altså jordskokkesuppe med torsk og parmaskinke. Og til det, der skal man selvfølgelig have sprutbrød, siger bagersønnen. Og sådan en her. En chardonnay. Brut, jeg ved ikke, hvordan man siger det. Crémant de Bourgogne, det lyder eddermame flot. Den smager helt afsindelig godt. Det passer perfekt til den ret her. Så nu tror jeg, jeg vil kalde til skaffning. Nu skal der spises. Opskriften finder du hernede under alt, hvad der skal bruges. Husk lige at abonnere på min side, så bliver jeg simpelthen så mega glad. Og det går jo over al forventning, så jeg er i forvejen glad. Det er derfor, vi skal have champagne. Ej, ja, det er ikke champagne. Brut skal vi have. Velbekomme og rigtig god arbejdslyst.